Ja, det er ved at være jul, og nu har jeg givet mig selv en julegave i form af 4 forskellige adeniumer, altså ørkenroser. Og de er sået for 3 dage siden. Og se nu her, Adenium somalensis kan du se lige her, og drejer vi lidt herover af. Og så skal vi lige stille den lidt skarpt. Sådan der. Der har der jo en Adenium multiflora. Jeg kender faktisk ikke rigtig noget til den. Somalensis kender jeg heller ikke i forvejen. Men herhen der har jeg en Adenium obesum. Den er lige knap så langt fremme som de 2 andre. Jeg har sået 10 frøer hver, og det ser ud til, at der kommer en 7, måske 8 i alt, så det er jo en okay spireprocent, tænker jeg. Jeg kan lige prøve at køre den ned her, så vi også lige kan se den sidste, som er Adenium arabicum. Den er heller ikke lige så langt fremme. Så har jeg også sået lidt på andre her, men der sker ikke rigtig noget endnu. Det tager nok lige lidt mere end 3 dage. Men ørkenroser, det synes jeg faktisk er ret nemme at få til at spire. Som I kan se her, de står ved 5-26 grader, så det kører sådan set ganske udmærket. Og der er sået i nogle små potter her, og det betyder, at lige så snart at de kommer op og har fået kimbladene og begynder at folde sig ud, så bliver de faktisk kommer de hurtigt til at stå lidt tæt. Men så putter jeg dem op i nogle andre potter, og det kan vi jo så fortsætte med i den her video, når vi når dertil. Der er gået en god uges tid, måske tror jeg 10 dage. Der er faktisk gået 10 dage siden jeg såede min adenium. Såede 4 forskellige slags, og jeg såede 10 frøer hver. Og i hvert fald det jeg har købt. En enkelt har kun spiret med 7 planter, men der er også flere, der har spiret med 11 og måske 12. Når der er gået den her gode uges tid, eller 10 dage, sådan noget, så plejer jeg at prikle dem, fordi de står jo faktisk alt for tæt i sådan en lille pot her. Så, og det skal man gøre lidt forsigtigt, fordi de har kun en enkelt lille kimrod, så den kan man lige hive ud. I kan se en sød lille enkelt rod her. Og så bruger jeg en ganske almindelig blyant til lige at prikke et hul med ned i jorden. Jorden her, det er almindelig så priklet jord, hvor jeg har blandet cirka 50% det hedder pimpsten, det der jeg har blandet i. Lava, småsten. Så, og den har fået lov at stå herinde helt formiddagen, så jorden er nogenlunde lun, ellers så står den nemlig udenfor, og der har den faktisk bedst sådan noget jord. Og det skal bare forsigtigt ned, uden at beskadige rødderne. Så man så lige løsner det her fine kattegrus, så skal jeg prøve at se, om jeg kan holde nallerne væk, så I kan se, at jeg lige putter rodspidsen ned i. Det meste af det her op, det skal være over jorden, men det her stykke, det kan godt være nede i jorden. Så vi prøver lige at se, hvor mange, om jeg har lavet potter nok. Der var en her, der var lidt krummeluret, men den skal nok komme op og blive stor en dag. Så det har jeg ikke. Jeg har ikke lavet potter nok. Jeg havde ellers lavet 5, 6, 7 stykker, 7, 10 stykker, 9. Og I kan se her, der er stadigvæk, der er faktisk en mere på vej her. Den ved jeg ikke rigtig, om den bliver til noget, for det ser lidt død ud i roden, så den tror jeg, vil lade ligge her, men der er der i hvert fald 3 mere. Jeg skal lige lave nogle flere potter, så kommer jeg tilbage. Ja, så er jeg tilbage igen. 1, 2, 3 nye potter har jeg lavet, eller flere potter. Og her har jeg skiltet. Adenium Desarose obesum. 10 kerner, eller 10 frø. Og jeg har købt det hos Køres Seedens
end Tyskland. Jeg tager lige de sidste her og forsigtigt hiver dem ud af jorden. Eller jord er det jo ikke, det er jo sådan set kattegrus. Og det er en af grunden til, at jeg prikler så tidligt. Det er fordi, der er jo ingen næring i det der kattegrus. Og lige så snart at planten har nået den størrelse her, så skal den jo til at kunne optage noget næring, når lige snart roden den er kommet ud. Så, og det duer jo ikke, hvis ikke der er det. Så derfor så prikler jeg dem nu, og de er faktisk også nemmere at prikle, når der ikke er så meget rod under den. Så er det klar, så skal jeg lige have sat nogle navneskilt i, så jeg er sikker på, at det ikke kommer galt afsted. Men de her adenium, de ligner mere eller mindre hinanden, uanset hvilken art det er. Så derfor så skal der en navneskilt i dem alle sammen. Og jeg må erkende, at jeg har været for pessimistisk og mangler at lave 2 navneskilte. Dem putter jeg i lige bagefter. Men nu bliver de her sat ned på lysbordet, og så får de lov at gro der, indtil det bliver forår. Så kommer de ud i kaktushuset. Og forhåbentlig så skal jeg jo allerede først på sommeren putte dem op i en større potte. Tak fordi du lige så med i den her lille video om at så og prikle adenium. Der er mange, der synes, det er svært at få sådan nogen til at spire. Det er det altså ikke. Det kan I jo se. 5-26 grader, høj luftfugtighed, fugtig kattegrus. Så går der 4-5 dage, så begynder de at komme op af jorden, og når de så er så de her 10-12 dage, som nu de her er, så kan man prikle dem.